Hej, det er Emil fra eFuture. I dag vil jeg vise jer en af vores nyeste elcykelmodeller, der hedder Energy, som er en hyldest til Esbjerg, en energimetropol i Danmark. Energyen her, den er speciel, fordi du har batteriet integreret i rammen. Det er en meget kraftig ramme her, som betyder, at du også kan få et stort batteri. Du kan faktisk få et helt op til 720 Wh batteri. Den kommer standard med 540 Wh, men du kan altså opgradere op til 720 Wh. Derudover så er den lavet i noget helt specielt tykt gods, så det betyder, at den kan klare en høj ryttervægt. Den kan altså klare en total vægt på 200 kg, så det er med oppakning og rytter og det hele, og det betyder også, at det er en rigtig god, robust elcykel. Energyen her, den har affjedring i forgaflen, den har beslag heroppe på kronrøret til at kunne få monteret et frontlad, hvis man er til sådan noget. Derudover så har den justerbar frempind, så om man hellere vil sidde lidt mere oprejst, eller man vil sidde lidt mere foroverbøjet, det kan man egentlig selv bestemme ved at justere frempinden her. Vi laver den også bevidst lidt højere her i gaffelrøret, for at kan få den op i højde. Typisk så indstiller vi højde og alle de her ting sammen med dig som kunde, hvis du ønsker det, når du kommer forbi vores showroom her og bestiller cyklen. Så på den her, der er der også en almindelig ringlås her. Der er et rigtig flot bagagebærer. Så er der en gearbeskytter her, som beskytter gearvælgeren eller gearskifteren hernede, så hvis den vælter ned på højre side, så sker der altså ikke noget med gearne. Den her har en kurv bagpå, en Basil Cento Tech kurv hedder den, som vi synes matcher cyklen rigtig godt, og det ser flot ud. Når man tænder for cyklen, så tænder man op i displayet heroppe, og så tænder forlygt og baglygt herom også. Og der er også bremselys på den her, det vil sige, når du hiver bremsen, så lyser bremselyset. Cyklen her har monteret e-boost, som betyder, at jeg kan bruge den her boost til at sætte i gang som en starthjælp til at komme op i fart. Cyklen har beslag her i sadelrøret til at kunne montere en ekstra lås, eksempelvis en foldelås, som nemt kan afmonteres, foldes ud og låses. Når man skal afmontere batteriet, så har du 2 nøgler, der følger med cyklen, og du har 2 nøgler til ringlåsen også. Så til afmontering af batteriet, der bruger du det ene sæt nøgler, sætter den i låsecylinderen heromme på venstre side af cyklen, og så drejer du her, så hopper batteriet ud af rammen her. For så at afmontere batteriet helt, så drejer man på den her tud, vipper den ud, og så kan man tage batteriet ud. Så kan du lade batteriet med det medfølgende mini XLR-stik, og det kan du gøre i garagen, mens den sidder på cyklen igennem ladeporten her, eller du kan tage batteriet med ind, og så lade det indenfor. Når du skal have batteriet monteret igen, så går du under her, og så sætter du bunden ind først her, og så klikker du op. Tager nøglen ud, og så er batteriet låst. Så vil jeg prøve at vise jer noget med farverne her, fordi som I kan se, så er den er jo børstet aluminium, og det er sådan en special edition, vi har lavet, som der er lavet meget få oplag af. Men det synes vi jo ser rigtig fedt ud. Derudover så er der den her lyse grå, som vi jo også er helt vilde med. Den her cykel, den har monteret frontladet på her, som man også kan få på den anden. Det er monteret på det her beslag, jeg snakkede om før på kronrøret. På den her model, der har vi sat også den samme kurv på, men i en anden farve, fordi vi synes, det matcher rigtig godt den her farve her. Har den her lidt lysgrå på. Så har den vores sidespejl på her, som sidder i styreenden. Den har også e-boost på. Og selvfølgelig så har den ringlåsen på. Det er gratis at få det på. Det følger med, når man køber cyklen. Det vælger man inde på hjemmesiden. Husk at gå over og tage de ting, der er gratis på den. Der er eksempelvis ringlåsen her, og momentsensor og bagagebærer, der sidder standard på den her cykel. Så har vi den grå Energy, som er en mørkere, lidt mere antracit grå, kan man kalde det. Og på den her model her, der er der også monteret frontladet på. Og her vil jeg også vise jer
de her tilkøb, man kan få til ringlåsen. Du kan få en wire, eller du kan få en kæde, som nemt sættes ind i selve låsen her. Det vil sige, at man nemt kan låse cyklen fast til noget. Og så samtidig have den låst på helt almindelig vis med ringlåsen. Men så sætter man den her kæde eller wire i og låser den fast til en lygtepæl eller et cykelstativ, eller hvad man nu kan komme til. Og det fungerer rigtig nemt ved, at man bare tager den her tab her og kører den ind i enden af låsen her. Og når man skal låse selve ringlåsen, så drejer man bare låsen og låser ligesom på en helt almindelig traditionel ringlås. Og så tager man nøglen i igen og åbner op, springer låsen op, og så kan man også tage den her ud, kæden her. Og på den her lås kan man både bruge kæde og wire. Her der er sidespejl på også, men på den her cykel har vi også det, vi kalder komfortsædet, og så en komfort sadelpind. Og det, der er lækkert ved en komfort sadelpind og komfort sæde, det er endnu mere komfort på en cykeltur. Som I kan se her, så fjeder den bagud. Den fjeder i den vinkel, man sidder på cyklen. Det er selvfølgelig også muligt at få two-peak bagtasken på her. Den sidder bare med velcro på, så den kan nemt sættes fast her. Og så har man altså god oppakning bagpå her. Man kan også få fronttasken fra two-peak og sætte den herop og få endnu mere plads herop. Jeg vil også lige tale lidt om dækkene her, fordi det her, det er jo nogle lidt bredere dæk end normalt. Og vi elsker jo brede dæk, som I jo kan se med mange af vores fatbikes her. Men det her, det er 2,4 tommer brede dæk. Så er det med punkteringsbeskyttelse inde i dækket. Derudover så har vi jo reflekslineren, som løber hele vejen rundt om dækket og gør dig meget synlig ude i trafikken. Noget andet, der er vigtigt at nævne om den her cykel, det er, at den har jo baghjulsmotor, men den har en momentsensor i kranken. Det vil sige, at den opfører sig fuldstændig ligesom en centermotor. Når man træder hårdere, får man mere hjælp. Så alt i alt en virkelig lækker, robust elcykel fra os eFuture i Esbjerg. Tak fordi du så med.